Det var et vemodigt farvel for prinsesse Benedikte, da hun var til Gudmund Schacks mindefond for sidste gang. Økonomiske årsager gør, at mindefonden nu bliver opløst, og den har prinsessen ellers været protektor for siden 1988. Fonden blev oprettet til minde om den tidligere idrætsleder og modstandsmand Gudmund Schack, og har i mange år støttet blandt andet rosporten, handicapidrætten og modstandsfolk. Årets tre glade legatmodtagere er Dansk Forening for Rosport, Parasport Danmark og Frihedskampens Mindefond. Han var et inspirerende menneske. Han fik folk nedsat. Efter at have overrakt legaterne, rejste prinsesse Benedikte sig og takkede for de mange gode år og fondens store arbejde. Umuligt for ham. Billedbladet spurgte prinsessen, hvordan det føles, at fonden nu bliver opløst. Ja, det er jo lidt trist. Og så må vi se, om der kommer noget andet ud af det. Men det har jo i hvert fald været til mig en stor glæde i alle disse rigtig, rigtig mange. Jeg har givet løft til disse unge idrætsudøvere på hver deres felt, som virkelig har haft en meget, meget stor betydning for deres personlige udvikling. Hvor meget erfaring har de selv med at ros? Den har jeg nul erfaring med. Jeg kan sige, jeg aldrig har roet. Det har jeg ikke, men kommentar gode liv sammen med min far. Det husker jeg. Jeg har også hørt om, men jeg har jo selvfølgelig aldrig set det. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.